i Spanien i nyere tid. Splittelsen er stor i regionen, og valget står reelt mellem to bevægelser. Den ene vil ud, og den anden vil blive. Valget blev udskrevet efter regeringen i Madrid opløste selvstyret i Catalonien i oktober. Catalonierne strømmede til valgstederne fra morgenstunden. Det var la unidad. Igual que he dicho antes, vengo de fuera. Y creo que unidos somos todos más fuertes, europeos, y es como me siento. Pues independencia. No hay otra cosa. O democracia o régimen. Et rekordhøjt antal vælgere ventede sig at sætte deres kryds ved valget. Og under fredelige forhold stemte også kandidaterne til parlamentet. Y por tanto hoy a diferencia de la otra vez, en que la tensión era por si había represión como la hubo del Estado, hoy creo y supongo que la gente podrá votar con toda tranquilidad. Det gik alt andet end fredeligt for sig i starten af oktober. Med knipler og gummikugler forsøgte politiet at forhindre en folkeafstemning om løsrivelse fra Spanien. Afstemningen, der var arrangeret af den katalanske uafhængighedsbevægelse, var på forhånd erklæret ulovlig af den spanske højesteret. Krisen kulminerede, da det katalanske parlament stemte for uafhængighed. Det fik den spanske regering til at opløse selvstyret i Catalonien og udstede en arrestordre på lederen af uafhængighedsbevægelsen, Carles Puigdemont. Han flygtede til Belgien og har ført valgkamp over internettet frem til i dag. Det er important, fordi vi skal effektivt tilbage til normalitet. Det er ikke normalt en jornada, der skal celebrere med kandidater til presó og kandidater til exili. Med atemoriment, med intervention af vores land og vores institutioner. Stemmeboksene har åbent indtil klokken 8 i aften, og meget tyder på et tæt løb mellem de to fløje. Uanset udfaldet glæder Barcelonas borgmester sig over, at Cataloniens indbyggere kan se frem til et nyt parlament. Estas elecciones son el primer paso para recuperar la normalidad, para recuperar el autogobierno. Y en ese sentido creo que es importantísimo que la participación sea más masiva que nunca, porque hoy más que nunca la palabra lo tienen los ciudadanos y las ciudadanas. Min kollega Anna Gårdslev følger valget ganske tæt i Barcelona. Anna, fortæl os, hvordan er det forløbet i dag, hvor du har været? Nu står vi på et valgsted i den centrale del af Barcelona, og der ligner det jo et ganske almindeligt valg. Folk er kommet hertil og stemt hele dagen, og i ret så stort antal, viser rent faktisk de seneste tal. Der er vi lavet en opgørelse her kl. 18, som viser, at valgdeltagelsen er 68%, og det er faktisk 5% mere end kl. 6 ved sidste parlamentsvalg. Så det ligner en ganske almindeligt valg på overfladen, men nedenunder, ja, så ved folk godt, at det her er jo ikke et almindeligt valg. Det har jo været en af de allermest dramatiske perioder i nyere katalansk historie, og det er rent faktisk også sådan, at mange mennesker oplever det her jo som en reel folkeafstemning om, hvor skal Catalonien bevæge sig hen? Skal vi arbejde for mere uafhængighed af Spanien? Skal vi forsøge at komme ud af Spanien? Eller vil vi rigtig gerne blive sammen med Spanien? Anna, så et af de der rigtig svære spørgsmål, kan man overhovedet sige noget som helst om, hvilken retning det her det peger i? Ikke nalfast og helt ædrueligt på nuværende tidspunkt i hvert fald, men noget af det, som vi jo bruger ventetiden på de rigtige resultater til at spekulere i, det er, ja, denne her ret så høje valgdeltagelse, hvem kan den tænke sig gavne? Og der er der altså mange, der mener, at det kan gavne de Spaniens tro vælgere, dem, der ikke vil med separatistbevægelsen ud af Spanien, netop fordi, at de vælgere traditionelt set ikke har været lige så højt mobiliseret, ikke har været lige så flittige til at stemme. Lige så flittigt til at stemme som uafhængighedstilhængerne, men vi ved det simpelthen ikke endnu. Vi må styre os og vente til i aften og se på, når de rigtige resultater begynder at løbe.